Hej og velkommen. Hygge hejser og velkommen til hyggestuen. Hvad? Hygge hejser og velkommen til SMS Games. Det intro må du få nu af. SMS Games, ha? Nå, gutter. Nej. Jo. Jeg har søgt den i min. Jeg har faktisk ikke særlig meget liv. Nej. Og for helvede! Lorteøje! Ja, Markus. Kom mig. Jeg skal vise dig noget godt. Er det hentai? Nej, det er sgu ikke. Ringen der. Øjer, der flyver efter os. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker Hvad sker der? Det er sådan med, at jo flere med players der er, jo flere med enemies spawner der. Det er ikke helt. Ej, det gør der ikke. Flere Nej, øjne nej, kommer nej. der. Hvad? Jo mindre spawner der. Jo flere der er, jo mindre spawner der. Det skal Kom nok ind, ikke gå sæt dig der, ud. for det er endnu sværere med. Kom ind, sæt dig ud. Hvad? Så det er vi alle sammen. Ja, jeg overlevede. Nej, Han det er super bedst. helt. du dør lige om lidt. Ingen kan dræbe mig. Nå, okay. Ingen dræb mig. Ingen gider ikke mig. Lad os så gå den her vej i stedet. Den er meget bedre. Den vej. Men Så skal vi vent ikke, lige på... skal vi ikke have os et house? Vi skal bygge et hus. Det vil godt. Bygge et hus. Hvad laver ham der Der Connor? bygger man ikke hus. Nå, har du bare fest dernede, eller hvad? Ja, han har en pistol i. Og forresten, vi laver ikke Minecraft. Nej, vi laver ikke Minecraft. Desværre. Det er simpelthen for kedeligt. Ja, vi synes ikke det var sjovt. Og der er ikke noget værre end at se en YouTuber som spiller noget han ikke synes der er sjovt. Ja. Og Det er lov. vi spiller ikke Minecraft, desværre. Hvorfor sænker jeg bare? Nå, for helvede. Nej, det er fordi man ikke kan svømme i det spil. Jo, så skal man have sådan en speciel ting som jeg gav Markus. Jamen, hvorfor fanden kan man ikke svømme? Det er sgu ikke. Jeg får idiot til at svømme, ved jeg ikke. Åh, jeg kunne huske, jeg havde det der tøj på den gamle. Skål, dreng. Let's go! Hvad hedder det, vi skal finde en mine. Nå, gutter, hvad skal vi lave i den her episode? Hvad synes du, David? Det er ligesom dig, der... Altså først og fremmest så skal vi faktisk finde en mine, fordi du ved, vi skal have noget loot. Altså, Nå, vi spiller også sidst. Vi skal også have fået nakket nogle bosser. Den første boss bliver nemmere nok. Den er ikke så svær nok. Vi skal bare lige have en bue og nogle De der pile. fucking øjne! Så burde den være krævig nok. Flyvende øjne, hvad sker der? Det går også super godt lige nu. Det er Skal vi meget. godt med, at stop bare den skulle for begynde jer. at bygge et hus, og så bare vente til Ja, et det dag. var også det, jeg tænkte på, Det er at vi også bare det, jeg skulle vil. bygge et fucking house. Pause. Ja, ved du hvad, ses, Markus. Smutter bare, ses. Mark, Ah, Mark, yes. kom her, kom her. Skal vi dø sammen her? eller? Nej, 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 For at bygge et hus, så skal man bruge... Altså, vi skal ikke dø. Men man skal også, What the fuck? man skal også lave noget mur. Noget baggrund, til sådan noget baggrund, ikke? Så skal man... Hvad hedder det for NPC's til at flytte ind? Ja, der skal man og- sætte en stol og et bord og en fakkel. Skal man ikke? Og så et billede eller sådan noget. Jamen ikke et billede, men Jeg kan ikke sige bare en mur. skid. Bare mur. Mur og... Altså det skal bare være... Jeg kan lige prøve at vise et eksempel lige med. Og spærre sig inde, man. Jeg kan intet se seriøst. Bare gå over til spawn, jeg sætter nogle fakler. Ja, David, det er lidt umuligt. Ikke sådan, tror Shit. Nej, vi hvad? Nå, nu går de. Så begynder jeg at hugge det her i Du stykker. se noget hoved, Magnus? Nej, jeg kan ikke se en fucking skid. Eller ikke? Har vi ikke nogen fackles? Det har vi, nej. Der har vi nej. Det har vi, nej. Lige præcis, det har vi. Kunne de for helvede ikke fuck off? Går det godt derovre? Eskimo-banden, altså. Hvor fanden fik du den fakkel fra? Det ved jeg ikke. Nå, jeg kan sgu da også selv lave nogle. Jeg craftede bare en. Kan man sætte den så? Ja, det kan man, men der er ikke noget væg her, vel? Så kan du... Kan man ikke? Man kan godt sætte dem uden at der er en væg. Sådan. Sagen. Hvordan gjorde du det? Fuck, hvor er jeg træt af de her zombier. Bare klik på venstre klik. Jeg ved ikke, om du kan herover. Nej, det kan du ikke. Du kan ikke herover. Du skulle Okay. sætte den sådan der. Nej, gå nu væk. I fucking... Okay, Mark. Hvor der Du mange giver simpelthen ikke mere. Nu går vi ud på man. ham. Det hvad? Sæt dem. Jeg er død. Det er rent selvmord. Kan du lige ringe? Bare på ham der. På ham for helvede. Løb. Det må jeg.
Okay, jeg prøver lige at lave et safe house, okay? Jeg er bare sådan lidt... Der er sådan øje og pisse lort over det hele. Nu bliver Markus knippet. Rip Nej! Markus, Fuck it! Jamen, ja, han er jo idiot. Hvorfor fanden basker han ikke med armene og alt muligt, hvis han ikke kan svømme? Nu kan jeg ikke. Vi kan ikke komme op igen, Mark. det går super godt lige nu. Bare gå til siden. Gå til siden. Bare gå til siden. Jeg kan ikke komme op herfra. Nej, det er præcis. Den der ting der. Nej, det går ikke. Den der, du gamer, David. Ja. Den hjælper ikke. Jo, men du skal bare Så lige jeg trykker 8, så kan man ikke bare gøre det. Nej, Ej, nu er der 3 øje efter mig, altså. Jamen for helvede. klik mellemrum. Bare blive ved med at holde klik mellemrum. Kan vi ikke lige prøve at pone dem der, Mark? Sagen. Nej, nu kommer der også... Kan du svømme nu, Markus? Jeg kan ikke svømme. Nej, du skal sætte den lige ned i din armor. Ned under din armor. Det er Markus. Altså nu er efterhånden nok en trilliard zombie. Jamen for helvede! Er der ikke en, der kommer over og hjælpe mig, eller skal vi bare spille pik i en rundkreds? Jamen altså, jeg er i gang med at lave et safe house. Okay, så et safe house er vigtigere. Ja, du skal Okay. Det giver logik. også bare dø, Magnus. Det er lige meget. Jeg er død igen nu. Det går super godt lige nu. De her fucking... Hvorfor flyver der øjne rundt? Altså, de er jo ingen mening. Kommer sådan på øjne bare. Safe house. Nej, for helvede! Hvad sker der? Fucking fuck off! Hvorfor er der så mange af dem, mand? Fucking byg det safe house. Jeg er stadig i gang med. Fuck, det tager lang tid. Jeg dør bare. Sådan, du ved, egentlig hårdt. Hej Mark. Og så i dig. Fuck, hvor er vi klamme, når vi løber. Hvorfor? Kan jeg kraftedeme? Get the fuck off med dig. Mark, kan du fucking knippe den der? Knip den. Knip den. Godt. Nej, gå væk. Vi skal have bedre våben, seriøst. Det går ikke, det her. Go. Nej, Magnus. Jeg er pisselig glad. Bliver det her lavet, og sådan er det. Nej. Jo, det bliver, fordi nu gider jeg ikke mere. Nu gider jeg ikke vente på det pisse der. Kom endelig ind, Markus. Kom endelig ind. Kom nu ind, Markus. Nu. Markus. Markus. Kom nu ind. Hallo! Hvad laver du, Markus? Nej, nu bliver der også lukket. Nu Der bliver porten lukket. Hvorfor gik du ikke ind, Markus? Hvad laver han? Hallo? Markus? Mono? Hallo? Monoflono? Rip Markus? Hvad laver han? Jeg ved det ikke. Hvad laver du, John, altså? Står bare nakker. For helvede, Markus. Hvorfor ikke ind? Markus! Markus. Fucking irriterende at høre på det der. Helvede, Markus, kom nu. Hvad laver du? Rolig nu, altså. Hvad laver laver du? du? Hvorfor gik du ikke ind? Hvorfor gik du ikke inden for din klovn, mand? Nej. Faktisk godt. Det kan faktisk godt. Det er ligegyldigt, hvad Skal fanden den jeg siger. der... Det skulle da ikke ligegyldigt, hvad for en træ det er lavet af. Kom her. Fucking ligegyldigt. Nej, det er sgu da ej. Jo, Hey, vi er har det fucking inde i vores ligegyldigt. hus. Fuck det lort, om det er grimt. Det er ligegyldigt. Fuck det skrald, altså. Fuck. For det er fucking ligegyldigt. Hvad er du gang i? Du ville sgu da blive fucking pissed, hvis det var Minecraft. Nu er det her heller ikke Minecraft. Nej, men altså, jeg har sgu stadig mine tastes, ikke godt? Vi kan sikkert lave 2 hus. Hvad? Så kan vi lige så godt lave 2 hus. Det er jo ligegyldigt på at kigge. Det er jo ikke engang grimt. Det er bare fucking træ. Det er min. Kan det ikke være lige klar? Nå, men nu hvor det er blevet dag, så skal vi nok begynde at finde mine rimelig hurtigt. Det var vi jo også sidst. Nå, Vi alle sammen kan jo ikke mine i 400 episoder. Jeg tror, det bliver rimelig kedeligt at kigge på.
Det er ikke det, jeg mener. Altså, vi kan jo ikke rigtig komme videre, hvis vi ikke begynder at mine. Nej, men så er der jo for eksempel 2, der skal gøre noget mine. Og hvad skulle den tredje så lave? Lav huset større og lave et eller andet. Jo. Hvem laver så huset større? Det ved jeg ikke. Kan du gøre det der, Magnus? Det kan du, Kan du hvis du ikke... Du er sgu nok den, der har mest forstand på at kunne bygge hus i det her. Der er Pinky, der er Pinky! Det er sgu da Pinky! Det er sådan en speciel en slime. Ja, det var meget fatten, så gå af. Gå af, mand! Og vi nakker alle sammen. Hvad fik du, Magnus? Pretty pink. Pretty in pink. Pretty in pink. Fuck, fedt. Jamen, altså, det er nok bedst, at vi bare alle sammen går ud og miner. Ja, men det er bare... Hvad Tror du så ikke, det kommer til at tage fucking lang tid? At hvad? Og det er ikke hurtigere, når vi alle sammen er der. Tror jeg sgu ikke. Det er bedre, at vi alle sammen begynder at mine. Jeg tror bare, det bliver hurtigt kedeligt. Hvis vi bare miner i 500 episoder. Det gør vi heller ikke. Vi er allerede minet i 2. Ej, jeg har altså ikke været nede i en mine overhovedet endnu. Jo, det har vi sgu. Ej, Jo, det var vi sidst. det var ikke en mine. Hvad fanden vil du så kalde det? Det var et hul, vi lavede. Kan man jo stadig godt kalde det mine. Men let's go. Okay. Jeg er lidt i min inventar. Det skal straks explores. Er det fucking sandt det her? Det er det fandme. Fuck. Vi skal nok ikke gå ned i... Jeg kan faktisk lave kaktusarmor. Vil du ikke have noget kaktusarmor? Nogen vil have noget kaktusarmor. Nej. Hvorfor ikke? Faktisk lort. Hvad fanden? Dør. Okay, gå stærkt det her. Sådan, Mark! Hvorfor Hvad holder du med ned? Nå, okay, jeg kommer med. Altså, det der, det er endnu mere kedeligt end at finde mine. Vi har, tror jeg lige, vi har fundet en faktisk. Hvor? Hernede i det her fucking hul. Det er Der er i hvert fald en eller anden klap fuck er det? satan. Der er en eller anden klap satan i hvert fald. Fy for satan. Helvede. Nej, I skal... Okay, det bliver lidt svært at gå derned. Vi kan godt gå derned, men det bliver fucking svært, kan jeg godt fortælle dig. Vi er her allerede nu. Dør. Ja. Beautiful. Så hvis I gerne vil prøve at gå derned, det er... I welcome you, men det bliver lidt svært. Vi er her jo allerede nede. Go for it. Jeg kan bare bygge blokke sådan, så vi kan komme op igen. Bygge blokke? Det er nok den var her også. Hvad er det her? Okay. Holy shit, hvad fanden er det? Ligesom Tina. Oh. Hvad fanden? Mam! Man kan finde chest og sådan noget nede i jorden. Det ser vi også sidste gang. Gør det? Ja. Nå. Er det sådan nogle hus? Oh shit, hvad er det? Hvad? Det er den der myg der. Ja. Det er myg. Hej myg. Jeg prøver lige at tage en torch fra mig. Hvor fanden er min torch? I sat. Hvor er det ned, ikke også? Nej! Okay, hvad har I tænkt jer at gøre ved den der? Undskyld, jeg spørger. Der er også noget herovre til højre. Den der bliver altså svær nok. Nå, let's go. Vi skal have noget kast med, tror jeg. De kaster besvægelser. Okay, de skal rigtig fucker meget, de der. Blokér det lort, blokér det lort. Det kan vi ikke. Ja! Vi kan altså ikke gå hernede i det her sandnåde lige nu. Fordi at de der enemies, der er dernede, de fucker svære. Det vi nok skal finde den helt normale biome, altså det der træbiome der, eller græsbiome. Du ved det der vi starter i. Græsbiome. Vil du have Ham der står nede i grotten. Eller den der ting der du er. Der er et græsbiome lige her. Ja, men der findes altså, du ved sådan nogle miner,
selv, som jeg selv kan finde. Det er sådan, som er naturligt lidt rigtigt at spille, ikke? Ja, men vi kan lige så godt bare grave ned, så er vi her. Så har vi den lige ved siden af os. Nu bliver Connor, han bliver knippet. Connor. Hej pingvin, hvor døde du? What is that? Det er pingvin. Pingvin. Det er pingvin. Hvad laver I? Spil pik. Hey Mono. Der er for eksempel en Hey. jeg ved ikke hvor god den er, men jeg ved ikke hvor den er i. Okay. Det var ikke noget. Oh shit. Flyv fugl. Eller and. Jeg ved ikke, fuck det. Rip. Den kommer også til at flyve. Holy shit. Man kan faktisk også fiske, hvis der er nogen, der er interesseret i fisk. Vidste. Nej, fisk. Okay. Du kan fiske, så. Skal man fisk? Det er det Markus, som tænker på, det er bare fest. Ja, det jeg tænker på, det er bare fisk. Fisk. Ja, det du tænker på, det er fisk. Fisk. Alt i Markus' liv er fisk. Mit liv er baseret på en fisk. Fisk. Så hvor skal du hen, tænker jeg bare lige. Hvor skal hen? Det er efter, hvad hedder det? Vi er allerede over i ørkenen nu. Nej, vi er ikke, det er ikke en stor øje. Men det er jo så det være godt. Hvorfor fanden gravede vi ikke bare derhjemme? Nej, fordi det er meget bedre, nemmere bare at gå ned i et hul. Nej, tror jeg ikke. Ja, men så er vi jo ikke lige ved siden af. Jeg har en wormhole potion til Magnus, så det er okay. Fuck, hvor fedt. Ja, ikke? Rummehul. Masser af ganakner. Wormhole. Oh my god. Jeg kan ikke se en skid, nu falder jeg ned og dør. Red Marcus. Nå, det var så Markus. Nå, det gør jeg også. Hej hej. Helvede. Jeg vidste det, vi skulle ikke have taget den her. Skidt. Den her vej. Ja. Det burde vi sgu da. Nej, for jeg er lort til det. Derfor er det jo meget nemmere bare at gøre det herhjemme. Jeg vidste, jeg ville dø 400 gange. Det er meget, meget nemmere at gøre det her. Hvorfor er det det? Vi kunne lige så godt bare have gravet ned. En helvede tager helvedes masse tid. Det er meget nemmere bare at meget... Det gjorde det da ikke. Svamp. Også det. I got skills. Hvad laver du, Marcus? Hvad? Laver du? Jeg ved ikke, jeg føler efter dig, tror jeg. Jamen, alt det du ser som ikke er sten, altså det er sten, ikke? Du kan godt se. Hvad er det for en, hvad hedder det nu, en rød ting der? Det er, hvad hedder det, sådan noget, det er sådan noget over, vi ikke kan hugge nu. Men det her, det er I jern. hvert fald, hvis jeg gør det. Det her, det er jern. Det skulle da easy nok. Og for eksempel ved at klikke kontrol, så kommer de der gule firkanter op, den er ringene. Jeg har ikke Det er fået en godt. bedre pickaxe. Jo, men ikke endnu, vel? Jeg har kun en kopper, altså jeg skal have bedre, ikke? Men det gør det bedre og bedre. Egentlig har vi altså ikke brug for jern, så er det meget, men altså... Shit. Yay! Godt. Der er det jo. Fjem. Inderne i nærheden. Det er bare Hvordan døde du? døde af ham der. Hvad? Jeg stod bare stor glød. Jeg døde af et skelet. What the fuck? På min... Stor skelet lige. På en, der døde du bare? Skelettet var ikke nær dig overhovedet. Det der skelet var overhovedet ikke i nærheden af dig. Jeg bliver altså lige dræbt i hvert fald. Eller jeg tror nok. Der er is underground. Oh my god, der er så langt så nu. Ja, lige Oh my præcis. god, fucking 10.000 kilometer. 10.000 kilometer. Bare lad mig dø jo.
Hold en kæft. Du fucking lærer at hjælpe mig. Vi har jo ikke spillet i 2000 timer. Nej, det har vi. Ja, så heller ikke. Nej, men du har spillet det meget. Jeg har spillet en time. Mere end en time i hvert fald. Spillet en time. Skal vi Men, sige 500? Nej, det ved jeg ikke. I hvert fald spillet det Jeg tror faktisk, det er 500. Altså, jeg skulle også... Det kan ikke blive hurtigere, det her spil. Hvor er det irriterende, det der. Let's go. Okay, jeg har fundet en mine. En god mine. Jeg synes, det er til at gå rimelig langt ned. Hvad med hvis vi siger, at vi skifter til at dele, til at få lootet chests? Altså den der, for eksempel... Au, jeg faldt ned! Hvad hedder det? Oh shit, nu kan jeg ikke komme op igen. For eksempel, jeg har lige fået noget loot fra en chest. Så får Magnus noget loot fra en chest, og så får Markus noget loot fra en chest. Jeg tænker, er det ikke den bedste, der skal have det til sidst? Hvad skal jeg til sidst? Hvad mener du? Det er fordi, han har flere skills. Fuck det her. Den der skal have det til sidst. Det er fuldstændig fuck det lort. Den bedste der skal have det til sidst. Mener du så at det der at Altså du er pænt OP. Ja. Men fuck var det der langt. har I ikke fundet hul allerede? Nej, jeg var begyndt at grave ned, fordi jeg har allerede. Sådan. Så laver vi Var lige det- en var det vej det? her. Var det det? Hvorfor er jeg 8? Altså, Yes, sådan. Så er jeg her fandme. Det går super godt lige nu. Ja, for helvede. altså, er der monster ud over det hele, hvad? Ja! Ja da. What the fuck? Hvad laver du, Markus? Hvorfor gik du også Kommer jeg derned? bagfra. Hvorfor gik du også derned, din... Ja. Nogle gange kan man ikke lave det der jump igen. Op. Op. Wood platform. Yay. Fuck, hvor fedt. En wood platform. Hvor er det irriterende. Slimes der. Og vi kan også lave slime. Gider han at hoppe, den lille? Fuck. Hvad så, Markus? Er du lidt mad, hva'? Nej, jeg er helt... Du er helt kold. Ikke mad. Jeg er helt rolig. Na na Fuck, er na det na hurtigt? na na na. Hvad? Hvad er det? Det er noget loot, jeg fandt i, hvad hedder det, en kiste. Okay. Hvorfor har du gået derned, Magnus? Fordi du er lige så hurtig. Kan du ikke lave nogle platformer, så lige komme herop, så hvad hedder det, kan vi også komme ned? Jamen, jeg har ikke noget træ. Okay. Hugger vi lige noget træ. Og Markus, det vi gør, vi hugger bare nedad. Okay? Jo. Vi hugger nedad lige her. Okay. Go. Så. Er du bange for at gå derned, eller hvad? Bange for, hvis jeg lige fløj dernede. Oh my god, de der så fuck. Kommer du, eller? Jamen, jeg skal bare lige hugge noget mere træ, så vi har med, Så hugger jeg væk fra dig, ses. Nå, okay. Ikke bare sådan, nej, jeg dør, hvis jeg... Jeg har en idé. Jamen, så kom dog i sådan. Det er løgn. Det var det, Magnus. Jeg får spat af de her monstre, de kan jo ikke dø. Au! Nej! Vi døde alle tre, mand. For helvede. Går vi tilbage igen? Ja, jeg ved ikke. Hvor fanden er Connor? Han er bare død, eller hvad? Det er sgu ikke. Okay. Han er forsvundet. Han er gone. Det er fordi, han har flyttet ind her. Prøv at se, han flytter ind. Kraftedeme ikke bruge i det samme hus som mig. Hvorfor? Hvad? Jeg skal ikke bruge det samme hus som mig. Skud derfra. Det er lige sut. Ikke min ven. Nogle kister. Det ligger også lort i. Det er med nogle små kister der. Det siger så. Nogle små Det kister. er nogle beautiful kister. Det er små kister. Jeg ved ikke snakke med dig. Stonewall. Nej. Rope Bygger en coil. mur. Vi bygger en mur på en...
duer. Kan man ikke lave en seng eller sådan noget? Du. Nej, du er nødt til at vente til natten om. Wow! Altså, jeg kan gøre det til dag, men det vil være sådan lidt snyd, vel ikke? Det er da utroligt så meget lort, der er. Markus redder ikke lægen nu. Bum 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 Hedder bum det, ja. bum bum. Nej, hvis I har nogle shurikens, det er sådan nogle, I kan kaste, de er meget nemmere, de er meget bedre end det svære, I har. Nogle hvad? Shuriken, Hvad fanden skal vi få den fra? det kan vi få fra sådan nogle pots og sådan nogle kister og sådan noget. Jeg tror du Ja, måske vi sæt har mig ikke. taget noget pot eller fået noget. Der er noget pot. Shuriken. Men ved I hvad, gutter? Mm. Det er faktisk omme. Det er faktisk done. Er done. Vi har optaget 30 minutter. Men så ses vi, guys. Det gør vi. Ja. Håber I får en fantastisk dag, og så må jeg fortsætte. Yeah.